Jeg hedder Ulrik. Jeg er 31 år. Jeg er tilflytter fra Sjælland, hvor jeg er opvokset. Og faktisk via jobbet som fodboldtræner endte på Fyn. Først en tur forbi jorden, siden er jeg så landet i OB, hvor jeg nu har været fodboldtræner i en 10 års tid samlet, og 6 års tid i OB. Ja, jeg har jo før, som nævnt, været lidt i forbindelse med noget skoleværk, så på den måde, der er det noget, jeg havde lidt erfaring med. De unge elitespillere uden for det rum, vi kalder fodboldrummet. Så på den måde, der lå det oplagt for mig at tage imod tilbuddet, da OB spurgte, om jeg havde lyst til at have en fyr boende på en 16, 17, 18 år. Og det må jeg sige, det synes jeg er rigtig, rigtig fedt at have. Jeg startede nok med at blive fodboldtræner med en pædagogisk indgangsvinkel, og jeg synes egentlig, at jeg har holdt fast i den hele vejen. Altså for mig at se, der er der selvfølgelig noget fodboldfagligt og noget sportsligt, som er det, vi alle sammen brænder for. Og det er der jo et eller andet sted, at det vores hverdag drejer sig omkring. Men jeg synes også, at der er en side af det, når du har med ungdomsspillere at gøre uden for banen, som er sindssygt vigtigt at have med, og som er det, jeg tror, jeg bidrager måske allerstærkest i, og derfor så er det også en vigtig værdi for mig i dag. 15 årgangen i OB, det er en vanvittig hårdt arbejdende og sindssygt god gruppe. Det plejer vi gerne at fremhæve, når vi snakker om deres kvaliteter, altså holdet. For nu at sige det med en kliché, så er det et sindssygt stærkt hold. Jeg har aldrig haft en gruppe i de år, jeg har været her, som har trænet så godt, som de gør. De er jo ikke færdiguddannet, når de starter på OB U15. De er vel nærmest ikke rigtig kommet i gang med deres fodbolduddannelse for alvor, hvis vi kigger hen mod det færdige spil 11 mod 11. Det starter lidt på 14-15 trin, og det synes jeg er sindssygt spændende at være med til. Skridtet op til U17 er et kæmpe skridt, og jeg vil sige, at fra de kommer op på U15, og det store 11-mod-11 spil stadig er forholdsvis nyt, der er det sindssygt vigtigt for dem at blive forberedt på det, der allerede sker i U15, at der bliver nogle kæmpe fysiske forskelle. Fysikken begynder at spille en kæmpe stor del, fordi at de unge drenge begynder at ramme vækstburt i de her U15, 16, 17 år. Og det kan være svært at have med at gøre. Så samtidig med, at vi lærer dem det næste skridt i deres fodbolduddannelse, jamen, så er der også nogle ting der, som vi arbejder meget koncentreret med at hjælpe dem igennem. Det kræver rigtig mange store individuelle hensyn og fokus i forhold til, hvor er man henne. Altså resultatmæssigt og udviklingsmæssigt, der skal vi stadig noget mere. Jeg synes, vi har taget store skridt i vores udvikling, men vi har også stadig nogle ting, som vi skal være langt, langt bedre til, hvis vi selv skal være tilfredse. Og resultatmæssigt har vi været rigtig stærke, men ender alligevel på en anden plads, kvæg noget målscore og så videre. Det kunne vi godt have gjort bedre, og vi nåede også så langt og så godt ind i sæsonen, at det indtil sidste øjeblik var muligt for os, og det er vi lidt skuffet over, men udviklingsmæssigt og resultatmæssigt har vi præsteret rigtig godt. Så er det Ancelotti, som jeg beundrer meget for hans stil og hans evne til at have været i mange klubber og vundet rigtig mange ting alle steder, samtidig med at alle lige fra rengøringspersonalet til hans spillere og dem, der har været hans chefer, de roser ham efterfølgende. Men i forhold til inspirationen, der skifter det meget, og i øjeblikket kigger jeg meget på Sarri i Napoli, og Bielsa i Lille, og ham der Pep over i City. Det er de tre hold, jeg synes, der er de mest interessante i fodboldens verden lige i øjeblikket, er dem, der inspirerer mig allermest. Den største oplevelse, jeg har haft som fodboldtræner, er der flere forskellige kategorier af, men jeg vil helt klart sige, at i OB, så de to gange, vi med U15-holdet har været til Kevin De Bruyne Cup, som er et meget stort internationalt stævne, hvor vi blandt andet begge gange har mødt
Barcelona har været store oplevelser. Det er Michael Laudrup. Uden tvivl. Mister selvfølgelig, men hvis vi skal være lidt mere nutidige, så er det i mine øjne De Bruyne eller Jorginho, der topper skalaen lige nu. Der er jo mange spillere, der kan noget, som der ikke er så mange andre, der kan, eller i hvert fald kan gøre lige så godt, men det er dem, som jeg nyder at se allermest. Det er dem, der giver mig en fornemmelse i maven af, at det der, det er fodbold på allerøverste øverste hylde. Der er jeg lidt romantiker.